Gode råd og praktiske anvisninger. Øjendråber er holdbare en måned efter, at flasken med øjendråber er anbrudt. Noter på flasken datoen, hvornår du åbner flasken, og noter på en kalender, hvornår du skal hen og købe nye øjendråber. Nogle øjendråber skal opbevares i køleskab, inden de bruges, men ellers er det ligegyldigt, om man har dråberne opbevaret i køleskabet eller ved stuetemperatur, efter de er anbrudt. Nogle patienter har glæde af at have dråberne stående i køleskabet, da de på den måde bedre kan mærke dråben, når de drypper. Vi vil nu vise 3 dryppemetoder, som du kan bruge, når det er, du skal dryppe dine øjne. Desuden vil vi også vise en metode, hvis det er, du skal have hjælp fra en pårørende til at dryppe dine øjne. For at holde en god håndhygiejne, starter man altid med at vaske hænder. Det er vigtigt, at man undgår at røre ved spidsen af dråbeflasken med hænderne, og spidsen af dråbeflaskerne må heller ikke ramme øjet, da der så er øget risiko for infektion. Derudover så skal du, hver gang du har dryppet dit øje, i det øjendråberne kan gå via tårekanalen, ind i næsehulen, ned i munden og blive optaget i kroppen, og derved give bivirkninger i kroppen, er det vigtigt, at du hver gang, når du har dryppet dit øje, lukker øjet, afklemmer tårepunktet og sidder med lukket øje 1-2 minutter. Når du har dryppet dine øjne, vil der altid løbe en lille smule af øjendråberne ned langs med kinden. Der er det vigtigt, at du altid husker at tørre det af for at undgå hudirritation. Hver gang du har dryppet, skal du altid huske at sætte proppen på umiddelbart efter, at du har dryppet dine øjne. Det er for at undgå, at der kommer bakterier på flasken, og at du ikke får infektion i dit øje. Husk hver gang, vask hænder, undgå at forurene studsen, afklem tårekanal, tør dråben af kinden, sæt proppen på flasken. Dryppemetode 1. Hold flasken om fingerspidserne. Træk godt ned i kinden med den modsatte hånd. Læg hovedet bagover. Hånden med dråbeflasken lægges nu oven på den anden hånd. Og kig op mod flasken. Herved skabes der en god afstand mellem øjet og dråbeflasken. Tryk på dråbeflasken. Luk øjet og afklem tårepunktet. Øjet skal være lukket i cirka 1 minut, samtidig med at tårepunktet bliver afklemt. Dryppemetode 2. Hold om flasken med fingerspidserne. Læg flasken vandret hen over næseryggen, så spidsen af flasken er ud for øjet. Læg hovedet bagover. Igen er der god afstand mellem dråbeflasken og øjet. Træk godt ned i kinden under øjet med modsatte hånds pegefinger. Tryk på dråbeflasken. Luk øjet. Afklem tårepunktet igen 1 minut. Dryppemetode 3. Hold om flasken med 3 strakte fingre. Løft hånden op, så håndryggen hviler mod panden. Pegefingeren skal flugte øjenbrynet. Træk godt ned i kinden under øjet med modsatte hånds pegefinger. Læg hovedet bagover. Igen skabes der en god afstand mellem dråbeflasken og øjet. Tryk derefter på dråbeflasken. Luk øjet. Afklem igen tårepunktet i 1 minut og tør overskydende medicin væk fra kinden. Ved alle 3 metoder kan man vælge at stå op, sidde ned eller ligge ned. Det er meget individuelt, hvad der er det bedste for den enkelte, så det er vigtigt selv at finde ud af, hvad man synes, der er bedst. Dryppemetode med hjælp fra pårørende. Hvis man ikke selv kan dryppe øjne, har vi en dryppemetode, som kan være til hjælp, hvis man skal have en pårørende til at hjælpe sig. Hold om flasken med fingerspidserne. Træk ned i kinden under det øje, der skal dryppes. Patienten lægger hovedet bagover og kigger op.
og øjendråben dryppes ned i den nederste øjenlågsfold. Luk øjet, afklem tårepunktet i cirka 1 minut. Det kan gøres enten af patienten selv eller af den pårørende, der hjælper. Gode råd ved øjendrypning. Du skal altid starte med den øjendråbe, der er tyndest flydende, og slutte med den, der er tykkest flydende. Er du i tvivl om, hvilken en du skal starte og slutte med, kan du spørge din øjenlæge eller eventuelt på apoteket. Du skal ikke være nervøs for, at du kan komme til at overdosere, når du drypper dine øjne, i det tilfælde, at der skulle komme flere dråber ind i øjet ad gangen. Det er sådan, at det er kun 1/5 af en øjendråbe, der bliver inde i øjet. Resten løber ned ad kinden. Har du glemt at tage dine øjendråber, skal du ikke næste gang du drypper dine øjne, dryppe dobbelt dosis. Du skal kun dryppe 1 dråbe, hvis det er det, der er aftalen. Glaukom eller grøn stær er en kronisk sygdom, og det betyder, at du skal dryppe dine øjne resten af dit liv. Derfor er det vigtigt, at du, når du skal dryppe øjne, hægter øjendrypningen op på nogle ting i din dagligdag, så det bliver nemt for dig at huske, hvornår du skal dryppe øjne. Vi har nogle forslag til nogle huskeregler, som du måske kan bruge. Skal du dryppe 2 gange om dagen, kan du sætte øjendråbeflasken ved din tandbørste. Skal du dryppe 3 gange om dagen, så kan du eventuelt finde det tidspunkt midt på dagen, som passer bedst med nogle daglige vaner. Eller du kan få et armbåndsur, som bipper på det tidspunkt. Du kan sætte et vækkeur til fast, som står og ringer på det tidspunkt. Eller du kan sætte din mobiltelefon til at ringe. Drypper du med flere forskellige slags øjendråber, så tag alle øjendråberne frem, inden du begynder at dryppe. Og så når du har dryppet med 1 slags øjendråber, så sæt den væk, inden du begynder at dryppe med næste slags øjendråber. På den måde er du ikke i tvivl om, hvor langt du er kommet med øjendrypningen. Hvis du ikke selv kan dryppe dine øjne, eller ikke har en pårørende, der kan hjælpe dig, kan du få en hjemmesygeplejerske, der kan hjælpe dig. I det tilfælde skal du henvende dig til din kommune. Hvis du skal på ferie et andet sted i Danmark, kan du få en hjemmesygeplejerske fra den kommune, hvor du er på ferie. Skal du ud at rejse, hvor du skal ud at flyve, er det altid en god idé at have ekstra dråber med, og altid have dine øjendråber i håndbagagen. Og husk, det er vigtigt altid at følge de anvisninger, som din øjenlæge har givet dig med, hvordan du skal dryppe øjnene, og altid at komme til de øjenlægekontroller, som der bliver anbefalet.